Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg tjekker lige om gylden den er lukket. Fordi vi gider ikke have et cirkus, der står åbent. Det gider vi ikke have. Nej. Og det er den. Hold nu godt. Jeg vil egentlig bare sige godmorgen til jer, og så sige, at jeg havde ingen af de symptomer med kulde og hud og alt det der, som jeg har haft de tidligere to dage. Jeg var ikke så træt, så jeg var op til klokken 20:30. Det er det, der hedder 20:30, Brian. God, ja, det er også rigtigt, ja. 20:30. Og jeg føler mig egentlig ovenpå i dag. Så det vil sige, så hvad har vi? Jeg har lidt nysen, og jeg har lidt hosten. Min nys, de krasser lige så meget, som min host gør herne i halsrøret. Og det ser ud som om, jeg har et på vej, men jeg kan ikke få det ud lige nu. Hvis der lige gider at gå til mig. Yes, og så har vi det underlige barn, der står deroppe og børster tænder, som den skulle have gjort ude på WC. Det kan den ikke finde ud af, så nu kan jeg gå og sparke til den i stedet for. Nå, den kunne godt finde ud af at bevæge sig. Det var dejligt. Der er ikke nogen, der beder den om at børste tænder herude midt det hele, vel? Og så står spillet ned af trøjen, og så skal den have nyt tøj på og alt muligt. Ja, der er næseblod. Så jeg håber ikke, der er nogen af jer, der besvimer nu. Det beklager jeg godt nok mange gange. En eller anden årsag, så skal jeg åbenbart have næseblod lige i øjeblikket. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg finder det ikke sjovt. Jeg finder det ikke interessant. Den er 47. Jeg skal køre barnet til Hobro. Og så vil jeg slås med Mogens. Det er det eneste, mit barn hun har sagt indtil videre. Hey, hvad fanden er det for noget? Er du en taxa måske? Er du det? Din grimme bil. Kan du flytte dig? Det er bussemanden, han kører også. Sådan der. Nå, Stumbi. Er du så klar, eller hvad? Din underlige barn. Kan de overhovedet se mig? Nej. Det kan du tro, de kan. De kigger mig ind i sindet. Ja, lige ind i sindet. Hvad så? Kan du se? Jeg har det altså virkelig dårligt. Det er bare så synd for dig. Du må lære at have det godt. Prøv at se, hun tager bare lang tid om det. Især når jeg ikke siger noget. Så er det endnu værre. Så er hun simpelthen det forfærdeligste barn, man overhovedet kunne ønske sig af nogen steder. Kom her, dit lorte barn. Ej, så skal der bare. Kom så her, få noget kærlighed. Vi ses. Ha' en god dag. Og så god bedring. Hun siger, hun har et dårligt, jeg tror ikke på hende. Det er noget, hun siger for at få venner. Det er bare fordi, hun er begyndt at... Ja, det er mærkeligt. Det er mit barn. Den er mærkelig. Jeg skal gerne passe til det der mærkeligt. Så sidder hun og skriger. Så lyder hun ligesom den ged der, man kan få ind på YouTube. Den der ged, der bare siger... Bæh! Jeg ved ikke, om nogen af jer har hørt den, men den eksisterer i hvert fald. Kan det ikke lade sig gøre? Det tror jeg godt, det kan. Så er vi dem, der ruller. Mit barn har fæsen ind ud af busstation eller togbane. Og så kører jeg hjem til bussen. Og så endte hun med at proppe dimser i øret her til morgen. Fordi vi kunne ikke blive enige om volumen på radioen. Og det, der var i radioen, det, der spillede, det var... Jamen for hunde, det var kedeligt. Og så sad jeg bare og tænkte, jamen jeg magter det bare, ikke? Og hun gad ikke at høre efter, hvad jeg sagde. Alligevel, så hun endte med at sidde med propper i øret. Ej, hvor var det bare hyggeligt. Og være på tur med det barn der. Jeg tror, jeg er nødt til at give en julegave. Med sådan nogle propper der. En af hendes veninder har sådan nogle propper, der filtrerer menneskestemmer til og fra, som vinden den blæser. Altså, det vil sige, så hvis der er nogen, der snakker til dig, så kan du så skrue musikken ned, og så kan du høre dem. Men det forstår jeg ikke helt, at man vil have et eller andet sted. Jeg vælger at putte propper i ørene, hvis jeg ikke ønsker at høre mennesker. Og hvis jeg ønsker at høre mennesker, så skruer jeg langt nok ned, så jeg kan høre dem, stadig høre min musik. Jamen, jeg forstår ikke helt tankegangen. Det er nok bare mig, der er gammeldags og sådan noget der, fordi det eksisterede ikke dengang, da jeg brugte propper i ørene. Så det går ud fra, det er sådan... Det er mit handicap. Det er mit problem. Det er mig, der er for gammel til det her. Men min datter, hun synes, det er en mega god idé. Jeg kan ikke forstå ideen i det. Men hun ønsker sig sådan nogle. De koster vist nok 1.800 eller sådan noget. Så er spørgsmålet, om det skal være sådan nogle, eller om det bare skal være sådan nogle almindelige propper, fordi det er dem, hun har skrevet på sin ønskeliste. Jeg ved det ikke. Jeg ved det, god hjem, godt nok bare overhovedet ikke. Jeg har nogen, der følger os. Ja, vi har en bil lige numsen. Jeg smutter. Vi ses over i bussen. Sådan der. Så er vi på tur igen. Yeah, vi er ude i bussen. Velkommen til bussen. Ja, det er faktisk lidt underligt at sidde og kigge på, at den peger så meget derover af, og den ikke er her. Den måske skulle have været. Ja, der er godt nok nogle forskellige steder, hvor den er løs i len. Og sådan det nye arm, hvilket undrer mig. Ja, der er skoen. Jeg skal lige have trykket en ny tur. Det her, det er det værste ved det der med at sætte den her op. Godt være, det er lovligt, men der kommer længere klip ud af det, og det gør der bare. Helt per automachicos. Det gør der bare. Jeg ved ikke hvorfor, det gør der. Jo, det ved jeg godt hvorfor. Fordi jeg skal ikke sidde og tænke over, det her, det er ulovligt. Det her, det er totalt lovligt. Det her, der er ikke nogen, der kan pive over. Og hvis de gør det, så får de en... Så får de æren af at pive. Jeg har ikke lyst til at være grov i min mund der, men jeg kunne godt mærke, at der var nogle ord, der hobbede sig op inde bagved, men vi lå være. Vi var søde og artige i vores mund. Jamen det er sådan set, jeg er på vej ud efter min første skolebarn, og jeg har en...
9.25 fyren, han er pillet af de næste par dage, eller de næste par gange, han skal. Han var pillet af i tirsdags, og han er pillet af i dag, og han er pillet af næste tirsdag og næste torsdag. Det vil sige, at han er på næste gang igen om næste tirsdag. Ikke nu på tirsdag, men næste tirsdag. Så ved vi det. Så det vil sige, at der er ingen 9.25 ture. Så ved vi så, at der kan komme en masse anden skrammel, som vi ikke har lyst til at køre med. Men så har vi vores 12 ture, vi har vores 14 ture. Og vi har vores 15 ture. Og hvad der ligger derimellem, det ved vi ikke. Så er spørgsmålet om Ybe Fyrsten, han er kreativ eller et eller andet i den stil. Det ved vi heller ikke. Det finder vi også ud af senere. Men indtil da, så er det bare der er mig, og så er der ude af Jibbo. Så velkommen ombord i bussen. Vi tjører bare lige en tur. Dybe, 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 bippe, dybe, dybe, bippe, dybe, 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 dybe. Det kan I så ikke se. I kan se over til spejlet dog, det ved jeg nemlig. Jeg synes faktisk, det er ret godt ramt med den vinkel her. Den dækker hele bussen. Det gør den faktisk. Vi lige have noget lys ned bagved, sådan her. Åh, der er lys i bagsmækken. Ja, yeah, det er så sexe og fræk og perverst og alt muligt. Jeg kan ikke komme over min datter, hun lød som ged i morges. Og så kommer jeg til at tænke på den der. When you hit the cold hard ground. Boo! Boo! Au! Det går ondt, det der. Ja, det går virkelig ondt, det der. Det brænder, det krasser og brænder hele vejen ned gennem halsrøret. Det går bare nille naller. Ej, busse man, dig. Ej, busse man, jeg hilser på ham flere måder. Så burde han kraftedeme vink tilbage, den brot. Jeg lagde ikke mærke til, at han gjorde det. Og så er der nogen i 57'erne, der også er god til det. Jeg havde en i går, eller en i går morges, der også var god til de 57'erne. Vi lukker slukken her, og så kører vi der hen og henter et barn. Yeah. Jamen, han blinker. Så vi nok hellere sætte farten ned, for der er idrætsbrutten. Kommer der et par stykker, gør ikke det? Jo, der gør så. Så vi sætter farten ned. Fuldmåne, tror min datter. Det er jeg ikke helt enig med hende i. Jeg er på vej over for tank. Det var bare lige det, jeg vil sige. Mens vi lige kører her. Jeg har ikke fået noget andet på mit vognløb. Jeg er færdig med at køre mine skolebørn. Og så har jeg en grimmer host og en grimmer hachupussi. Selv hachupussi, den brænder ned i halsen. Det er faktisk lidt vildt. Faktisk lidt sindssygt. It is crazy, Vandbød, ja, vandbød, ja, vandbød, ja. Det er jeg helt glemt, at den var. Men det skal vi da endelig med. Det hygger vi os. I den side der. Det sker vist nok en gang mere her. Ellers noget, I vil vide. Bare for tank. Brug to streger. Åh, kan jeg nå det? Det kan jeg ikke. Han kører for stærkt, ham der. Der var ikke klar over, den vandpyt, den var der. Tydeligvis ikke. For den går faktisk rigtig stærkt. Og hvis jeg har stoppet der, så er den ræst lige indtil den har set det. Og sådan. Og så brækker den lige ind mig. Fordi der er så mange mennesker, der er bange for vandpytter. Jeg ved ikke, hvorfor man er bange for. Er der nogen, der kan fortælle mig? Er der nogen af jer, der kan fortælle mig, hvorfor man er bange for at køre i vandpytter? Det vil jeg faktisk gerne have opklaret, det spørgsmål. Fordi jeg har ingen idé om, hvorfor man er bange for at køre i vandpytter. Og slet ikke, når man er nede på 50 km i timen, så kan du ikke akvaplane. Du kan akvaplane ved 110, 120 og muligvis også 100. Medmindre du har kraftig dækmønster, og dit køretøj vejer meget. Hvis dit køretøj vejer meget, så brænder du ikke, så søger du ned og kører igennem. Det kan godt være, at du møder modstand og sådan noget, men du søger ned. Så jeg forstår det ikke, så hvis der er nogen af jer, der kan forklare mig det derude, må I meget gerne gøre det. Det kunne være super fedt. Så fik jeg egentlig den opklaret. Det er spidsen klatse, som Svante vi har sagt. Yes. Det er nok også noget tyskerne vi har sagt, fordi Svante er lånt til derfra. Men alligevel, pointen er bare det der, jeg har hørt det. Hvem er Svante? Det er Svante Brink. Jeg har lavet nogle forskellige ting med ham på kanalen. Okay, det var bare lige det, jeg ville sige. Okay, godt. Hej hej. Det er køretøj her. Det er altså et godt nummer, det der. Ja, det er så veldig godt nummer. Jeg forstår det ikke. Aquaplaning, jeg forstår det ikke. Jeg forstår det bare overhovedet ikke. Det der aquaplaning, ikke også? Altså, nu kom jeg vist til at sige noget før, hvor du kunne køre 100 i en almindelig bil. Det ved jeg faktisk ikke, om du kan. Men jeg ved, i den her bus her, fordi den har den vægt, den har, kan jeg køre 100 og køre igennem en vandpyt og stadigvæk komme til bunden. Hvis jeg slipper speederen, så taber den utrolig meget fart, men den kan stadigvæk godt komme igennem vandpyt. Det kan den også godt, hvis jeg holder speederen nede. Jeg forsøger bare at finde ud af, altså, jeg ved godt, min egen bil, den vejer omkring 900 kilo, så det er jo nærmest ingenting. Så jo, ved 100 km i timen eller 80 km i timen, så vil den jo nok akvaplane, men altså,
Er det godt at finde ud af, hvor er grænsepunktet for din bil? Lidt ligesom i forhold til sne, i forhold til is, i forhold til vinterkørsel. Der er ikke, altså for mig, for mit synspunkt, der er det bedste tip til enhver som helst, det er at gå ud og prøve din bils grænser af. Der kommer en vandpyt nu her, og det er en af de store. Lad os slå på speederen. Og vi tabte fart, vi kørte 80, vi landte på 65. Altså, jeg forstår ikke, at folk er nervøs for det. Men det vil jeg et eller andet sted gerne prøve at forstå, hvorfor folk er nervøs for det. Fordi hvis jeg ikke har set den side af det, som I andre har set. Jeg kører bare i vandpytter hver gang, jeg kan slippe afsted med. Jeg synes, det er monstergriner, monsterfed, monsterskæg, monster... monstergriner, fed og skæg. Det er lidt det samme. Ja, okay. Jeg har godt set det. Jeg har godt set det. God pointe. Men altså, er det ikke det, der hedder tillægsord? Bare fyld på, giver os noget... jeg ved det ikke. Så aquaplaning. Kom lige med noget feedback. BB på forhånd, tak. Forresten, jeg er på vej over efter mine 12 børn, hvilket ellers stadig kun tror, der er en af. Jeg skal lige trykke turen igennem. Det er ikke så godt, når man glemmer sig noget der, så bliver ham der yberfyrsten ikke så glad. Yberfyrsten, skulle du se det her, så siger jeg gerne undskyld. Lige nu her, også. Undskyld. Ja. Se, så kom den her. Yes, der er kun en, og jeg har ikke fået at vide, at hun ikke skulle hentes i dag. Jeg går ud fra, at hun er derovre. Jeg håber lidt, jeg kan nå over på værkstedet og få aflæst mit takografkort. Kørekort, takografkort. Mit kort, der sidder i takografen. For at jeg netop kan, de er åbenbart begyndt at lægge det op side om side med de timer, du har, og de tal, der er og sådan noget. Sammenlignet med den kører et eller andet halløj. Så det er de åbenbart begyndt på. Hvorfor de er begyndt på det, det ved jeg ikke. Men om det er noget med, at de lavede jo også en forandring i firmaet, der gik fra at hedde Webstrup Turistfart til at hedde Webstrup Turistfart AS. Så de har lavet et skift af en eller anden art, hvor praktisk eller hvor godt eller hvor skidt det er, det ved jeg ikke. Men der er nogen inde på kontoret, der ikke var begejstret. For det er helt 100, fordi der var så meget administrativ arbejde i at få flyttet firmaet rundt, få lagt det over i andet, altså over i AS-afdelingen. Og den er ikke rigtig blevet børsnoteret, trods den hedder AS, så det kan man kan ikke kalde det. Man kan godt kalde det et AS-aktieselskab, men der er ikke aktier i det, altså aktie. Du kan ikke købe del i det, det vil han ikke. Han vil være 100% ejer stadigvæk. Hvorfor så ikke bare lade det fortsætte, som det var? Det kørte jo fint. Jeg ved ikke, hvad det er, han har haft noget privat i klemme, og det vil han helst ikke have, eller et eller andet. Og på den her måde, så tror jeg vist nok, han er kommet ud af det private. At han ikke har noget privat i klemme længere. Det kan du godt forstå, hvis der sidder 500.000 eller andet penge i det. Så kan du godt forstå, at man et eller andet sted går den ned, drejer nøglen rundt eller et eller andet, så ryger han jo med i købet fedtefadet-agtigt et eller andet. Så det kan du måske et eller andet sted godt forstå ham i. Nå, jeg er på vej over på værkstedet, og så får jeg lige aflæst takografkortet. Så er vi herovre. Jeg kan se, at der er lys inde på kontoret. Spørgsmålet er, om der er nogen derinde. Fordi takografmaskinen er ikke altid lige nem at finde. Den er både inde i kaffestuen og inde på kontoret. Og når den er inde på kontoret, så er den låst inde. Så er den ikke nemt tilgængelig. Takograf, aflæs. Jo, på mig. Og så kan jeg se, at Yberfyrsten, han kommer lige med brandslukkeren dertil, eller hvad? Er det min brandslukker? Fæ. Ja, lige præcis. Og den er ikke inde i kaffestuen, vel? Nej, jeg har lige været ved her, så er den ikke inde. Okay. Der er kommet nye, det var godt. Dygtige drenge. Jamen, så går jeg lige herind og venter på, at den kommer ud til mig, eller skal jeg bare... Jamen, det ved jeg sgu ikke. Jeg kan bare stå her for landet. Stå her og blomstre og blive smuk af det. Der var han. Men der er en ny brandslukker her til mig, og så har Yberfyrsten åbnet porten til mig, så det er jo godt. Han siger så også, at det var godt, at jeg ikke har meldt mig syg, og han holdt lige afstand. Han har åbenbart set jer. Min video. Ups. Nå, men så ved han så også, at så får han også en undskyldning, når det er, jeg laver ballade. Det er jo altid noget. Ja. Så jeg har fået en ny brandslukker, og så har jeg fået aflæst min takograf. Og så vil jeg over på Skørping Skole og hente min elev derovre. Jeg får ikke lige sat brandslukkeren fast lige nu her, fordi jeg er lidt kniven i tid. Så lægger den lige der. Skal vi se, og jeg skal have kort ind igen. Det tager nemlig også lige noget tid for den om at sluge den. Så det vil den ikke engang. For hunde, hvor er der slyselfyr i automobus? Sådan. Men han har godt set, at jeg har været syg, og han har fået 4 syge meldinger i starten af det her år. Og vi er i fjerde uge. Så det er ikke heldigt sådan noget. Nej. Godt, vi kører Skørping Skole afsted med os. Så har jeg sat 12 barnen af, og jeg er på vej hjem over. Og så vil jeg lige lave et hurtigt klip af, hvordan man monterer sådan en dernede. Fordi det er ikke helt lige mig. Medmindre man selvfølgelig ikke er
lydfølsom og den slags. For eksempel en sele over på det der jerngelænder derovre, en sele oven på den, så ligger den og ring, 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 ring. Det går lige i mine ører, jeg kan ikke koncentrere mig. Det frustrerer mig, det irriterer mig, jeg gider det ikke. Så derfor så har jeg sådan lidt, der er nogle dimser på den der, som så, sådan en lille ring, der kan sidde kling, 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 og så kan den gøre bare hele dagen, og så gider jeg bare heller ikke. Det er ikke helt lige meget, hvordan du vender sådan en der. Så det vil jeg lige vise jer. Jeg tænker, at det kunne jeg godt lave en lille video om. Da-da! Selvfølgelig kan jeg det, fordi jeg er sej, jeg er Brian. Så jeg kan lave en video. Så det gør jeg lige. Jeg er på vej hjemme. Jeg tror nok næste tur er min 14. tur. Med mindre Yberfyrsten han laver noget. Noget andet. Eller sætter mig til noget andet. Eller gør noget andet. Og nu ved jeg så også, at Yberfyrsten han åbenbart ser med herover, fordi jeg tog det lidt som en anerkendelse op på virksomheden. Så du sagde, jeg går lige herover igen, fordi jeg ønsker ikke at blive smittet. Det vil sige, at han ser mine videoer. Men han ved så også, at jeg har været syg. Og jeg synes jo ikke, at jeg var helt på toppen og gå i seng klokken 5:15 og alt muligt andet. Og lyde snot og alt muligt. Så tænker jeg, okay, fair nok. Så der er nogen, der ved, at jeg har været syg. Det er rart. Det er rart at vide. For jeg har ikke sagt det til nogen. Ikke ved at huske at have. Jeg sagde det til min datter, men min datter hun vidste det godt. Men det var for, at hun ligesom kunne holde sig på afstand af sin far. Sådan, så hun ikke blev smittet. Der er ingen grund til at smitte hende jo. Så Yberfyrsten han sagde lige, jeg træder lige herover, mens den lige læser kortet. Så kan du få det rækket sammen der. Og det er så fint. Men det vil jeg bare lige sige. Jeg var lidt stolt af mig selv der. Over at jeg, Yberfyrsten han har modtaget 4 sygemeldinger. Og hvis det er den samme sygdom, vi alle sammen har haft. Jeg er for sej, man. Jeg har modstået at melde mig syg. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt, fordi jeg kan komme ud på arbejdspladsen og smitte en masse, ikke også? Men igen, jeg melder mig ikke syg, så han står og mangler en person. Og igen, altså jeg ved, jeg har været sløj, jeg ved, jeg har været skidt, jeg ved, jeg har frossen og haft alt muligt ubehag i kroppen. Så om det har været sejt og noget, er der jo sikkert nogen, der vil sige, nej Brian, du skulle have blevet hjemme, og du skulle have taget de syge dage, det er taget. Jo, men nu er jeg ved at være ovenpå, nu er jeg kun snottet. Jeg tænker ikke, det er så slemt. Jeg piller mig meget i hullerne. Jeg lige piller mig det i øret, du piller mig det i øret. Det går rigtig godt. Og det er bare noget, jeg gør generelt, når jeg filmer. Det er lidt ligesom Kevin Peters. Han går og retter på brillen hele tiden. Og brillen sidder fint nok, men alligevel så går han retter på den hele tiden. Han er så søg. Og så kigger han aldeles ikke ind i linsen, den bandit. Det gør jeg så heller ikke nu. Jeg holder øjnene på vejen. Men når jeg kan gøre det, så vil jeg gerne. Og det har jeg også lagt mærke til. Jeg er lidt en skidt knæk til at gøre derhjemme også. Så det er det, jeg er ked af. Det er jeg lidt ked af. Det er det der med, at man gerne skulle føle en nær kontakt med dem, der sidder ude på den anden side. Ved at sidde og kigge ind i linsen. Altså, jeg skal lige holde øje med trafikken, fordi der er én bil foran mig, den bremser helt op i byen. Så det går nok. Ja. Okay, godt. Jeg vil hjem, og så vil jeg redigere lidt. Og så vil jeg parkere, sådan, så jeg kan komme over og hente klokken 2 turen. Og så skal vi lige have lavet den der nede. Den skal vi lige have på plads. Godt. Vi tager simpelthen den her over, ikke også? Og så tager vi den i håndtag. Fordi det er sådan, den skal bæres, ikke? Og så sætter vi den i dag, ikke også? Så har vi slangen, vi skal være opmærksom på. Men heroppe, der har vi også... Okay, er de begyndt at... Cool. Interessant. Nu har jeg simpelthen den der, den skal stå i det grønne felt, ikke? Hvis den ikke står i det grønne felt, så skal den retur. Godt. Så skulle den jo gerne sættes fast her, ikke? Og så tager man simpelthen lige sådan her, og gør sådan der, eller sådan eller andet i den stil. Godt. Og hvis jeg så ikke tager fejl, så får den der, som I ikke kan se, som er håndtaget, det skal gerne vende sådan der, mine. Så kan man også se beskrivelsen. Men så kan man ikke se, hvordan man får den ud derfra. Der er ikke noget med, at også beskrive det her på. Der er måske ikke. Okay. Men sådan der, ikke? Og så får man ikke gå og sparke slangen af. Det kan man ikke. Er du sikker? Så skal vi have den til at vende opad. Fordi jeg vil ikke... Jeg gider simpelthen ikke... Er det pjat der mig? Nå. Vi tager ind under. Og det bliver så også noget bøvl, fordi... Er vi så ude i nogle ulovligheder her? Og hver gang man går ind ad døren, så kan man sparke slangen af. Jeg siger det ikke lige meget, hvordan man sætter sådan en. Så er spørgsmålet, om vi skal... Sige, det er lige meget i den her omgang, eller hvad? Nu skal jeg lige se. Den er twisted, den her. Hvorfor er den twisted? Den skal ikke være twisted. Sådan her, tak. Sådan her, og... Sådan. Okay, det går nok fæsen løs, den sidder. Sidder den ikke rigtigt, så ender jeg på det og vender den om. For jeg magter ikke, at den sidder og ryster og larmer og laver underlige
lyde i mit køretøj, som den ikke skal. Så går jeg ind, og så redigerer jeg lidt. Så er jeg ude at køre igen. Har redigeret en lille smule, og er på vej over mod min lille lokaltur, som jeg plejer at kalde den. Jeg vil sådan komme til at kalde den 14-turen, nu her på det seneste. Navneforandring ændrer sig, så vinden blæser her i kompaniet, firmaet, regiet, bla. Der er et eller andet, jeg gerne vil sige omkring Überfyrsten. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg regnede ikke med, at han så min video. Jeg regnede ikke med, at han vidste, at jeg havde været syg. Og alligevel så går man sådan lidt og inderligt håber og ønsker, at en eller anden finder ud af, at man har været syg. Udover ens barn, udover ens datter. Fordi der er et eller andet ønsker med, tror jeg. Men det er mig, der er syg på den. Det kan da godt være. Det skal vi slet ikke diskutere. Fordi det er ikke... Det er ingen grund til. Det har jeg allerede afgjort. Jeg er syg på den. Sådan så er det ud af verden. Se, det var meget hurtigt. Videre livet. Ja, der er et eller andet omkring ham, jeg gerne vil sige. Altså, han var taknemmelig, kunne jeg høre på ham. Og jeg ikke havde ringet og sagt, at jeg blev nødt til at melde mig syg. Så jeg tror, at et eller andet sted, der er en anerkendelse, eller det kan jeg godt lide, fra hans side af, hvilket jeg håber, selvfølgelig. Det er jo så også en af de ting, der gør, at man har lyst til at... Ja, der er ikke de steder ordret sagt, men man har en idé om, at den er til stede, den er der et eller andet sted. Den er til stede, den er der et eller andet sted. Er det ikke lidt det samme? Jo, du kører lidt i ring der. Jamen, det er fordi, jeg har svært ved at formulere det, jeg gerne vil sige lige nu. For jeg ved ikke præcis, hvad det er, jeg gerne vil sige, men det drejer sig om Überfyrsten. Og det i forhold til min sygdom, om der er en eller anden form for accept, anerkendelse-agtig, et eller andet i et eller andet lag, spil-agtig. Agtig på, ikke også? Han kunne lige så godt have sagt, ved du hvad, Brian, du skulle dele ned med at melde dig syg, fordi du kunne smitte os alle sammen over på arbejde, så hele firmaet ligger syg. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er han fuldstændig ret i, det kunne han godt have sagt, men det er han ikke sagt. Og det er jo lige præcis det, man ved ikke helt, hvor er den egentlig henne, fordi jeg ved også, at manden han vil være ked af, hvis jeg ringede og sagt, jeg bliver nødt til at melde mig syg, fordi så har han haft 5 mennesker, så har han haft en masse ting, han skulle have reddet ud på en eller anden måde, så... Et eller andet sted er det jo også fedt nok, at man ikke melder sig syg. Og så har han sådan lidt, dem der så melder sig syge, er det fordi deres symptomer er værre end mine, eller er det fordi, at de er akkurat at de er identiske, men de mennesker er mere fornuftige end jeg er, eller om de mennesker bare er mere pylder end jeg er. Jamen, det er sådan nogle ting, jeg ikke rigtig ved noget om, og ikke har nogen forstand på. Og det der med at bare melde sig syg for at melde sig syg, er det noget, man gør, fordi at, jeg ved det ikke, fordi man måske ikke kan lide, jeg ved det ikke. Kan jeg lide mit arbejde så meget, at jeg synes, det er fedt at arbejde, mens jeg er syg? Tja. Altså, det er jo et nemt og afslappet arbejde. Det er jo ikke noget med, at jeg skal ud og slå en masse skruer og søm og brænde, og I slæbe en masse og have det helt vildt dårligt og kravle op og ned og stiger og alt muligt. Altså, det er jo ikke den form for arbejde, jeg har. Jeg har et rimelig godt arbejde. Jeg er glad for mit arbejde. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er dejligt. Men jeg ved egentlig ikke, hvad Überfyrsten egentlig synes, om det vil have været godt, at jeg melder. Altså, selvfølgelig synes han ikke det, fordi så skulle han have reddet tråden ud. Men om han synes, det var en god idé, at jeg skulle have blevet hjemme eller meldt mig syg i forhold til at smitte andre, det ved jeg ikke. Men der er et eller andet, jeg gerne vil have ud af hovedet, som jeg ikke kan finde ud af at sætte ord ordentligt på. Men det var alt det der med agtig. Så må vi tage den derfra. Men nu ved jeg, at han har set det. Ved jeg så også, at han så også får de der undskyldninger der, hvis han... Jeg regnede jo ikke med, at han så det. Derfor har jeg sagt det der tidligere i dag, hvor jeg sad og trykkede den der igennem, hvor jeg så vidste, at det var forsinket, og så kom jeg til at sige, undskyld, Überfyrst, hvis du ser det her. Det gør jeg så åbenbart. Jeg håber ikke, at han ser dem alle sammen, fordi... Så får han ikke alle fejlene. Nu sidder jeg bare derhjemme og scroller hele skidtet igen. Hvad er det for nogle fejl, Fri? Hvad er det for nogle fejl? Jeg var ved at blive koksrød i hovedet. Nå. Jeg driller bare, Überfyrst. Jeg driller bare, hvis du skulle se det her også. Godt. Jeg kører over på min lille lokaltur, og så tager jeg den. Og ja, derefter så er det skolebørn klokken 5, men mindre de har lagt lille Haverslev-tur ind. Det kan de godt finde på her om torsdagen, det har vi snakket om før. Så den mulighed kan godt være der. Jeg har lige sat sidste barn af, og den ser lige nu meget, meget vigtigt, som jeg allerede har glædet lige har glemt igen. Så det vil sige, at min lille læbepige skal ikke med i morgen. Min første pige skal ikke med i morgen. At min første skolebarn pige skal heller ikke med i morgen. Hvad er den frem og tilbage? Nogen af dem. Jeg skal huske at sige det andet til en af mine kollegaer. Eller også skal jeg sige det til Überfyrsten, som så siger det videre. Jeg er færdig med skolebørn. Jeg er faktisk på vej hjemme. Min datter har ringet og sagt, at hun er blevet lidt sløj. Det sagde hun også i morges. Jeg tænkte bare, det var noget, hun sagde, fordi hun har fået... Det. Jeg fjernede også en information i morges om, at det var den tid på måneden. Om det har noget med hinanden at gøre, det ved jeg ikke. Og jeg ved heller ikke, hvor slemt det er for hende.
Jeg har ikke den slags. Og jeg ved ikke, om hun har holdt fri de gange, hun har haft det hjemme ved sin mor, eller hvordan hun var læst. Men hun var syg og dårlig, sagde hun. Og spørgsmålet er så, om jeg har smittet hende. Det ved jeg heller ikke. Det kan lige så vel være, at hun så ikke er gået fri alligevel, og har ikke holdt sig ordentligt på afstand, og jeg har hostet hende i ansigtet. Jeg ved det ikke. Jeg synes ikke, jeg har passet på så meget jeg kunne, trods at vi har boet under samme tag. Men det er åbenbart ikke, og jeg gentager ikke, været godt nok. Jeg skal hjem. Og så skal jeg sikre mig, at døren den er åben til, når min datter hun kommer hjem. Fordi hun tager ikke bus og tog. Hun bliver kørt af en person, som er så flink at køre hende. Så det er jo fint. Ja. Men det var først 15.35, eller 15.30, at den fik fri. Så den skal lige fra sin arbejdsplads så til Aalborg og hente datteren. Og så bringe den nedad. Ja, sådan er det. Jeg vender snuden hjemme af. Spørgsmålet om barnet er sulten så. Der er nogen, der ikke er sulten, når de er syge. Det er ikke Chevy. Det skal jeg lige have fundet ud af. Men ellers er der mad. Det skal bare varmes. Det er ikke sådan det helt store. Og så skal jeg hjem og klippe og redigere. Yes. Jeg tænker faktisk et eller andet sted, at vi er et sted i den situation, hvor jeg godt kan begynde at lukke og slukke herude. Fordi der er ikke rigtig noget at vise frem derhjemme. Der sker ikke rigtig noget ud over det sædvanlige. Hvor man ligesom tænker, godt vi ikke kan klippe det. Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Fordi så jo længere vi kommer ind i det her, jo mere og mere bliver det stramt ind til der, hvor der kan ske noget. Og der, hvor der kan ske noget, det er jo arbejdsregi. Det er jo der, hvor mulighederne for, at der sådan sker noget, jeg får nogle tillægsture, jeg får noget et eller andet. Det er jo herude, det kan ske. Der sker jo ikke rigtig nogen forandringer derhjemme, der ved jeg stort set, fordi jeg jo gerne planlægge lidt, ligesom min datter også gerne vil planlægge. Så vil vi gerne have styr på tingene. Jeg har ikke mit dæksel med, min kapsel med, eller klistermærke for den sags skyld. Det kan godt være, jeg skal have et her på. Jeg ved det ikke. Jeg har det. Jeg har en brummøster. Så jeg ved ikke, om jeg burde lukke den her. Det kan godt være, jeg burde det. Jeg prøver at se, om der sker noget spændende hjemme, og hvis der ikke gør det, så begynder jeg nok at lukke den herude. Skal jeg bare lige have fundet ud af, hvordan, fordi jeg mangler ligesom noget at lukke den med. Fordi så får jeg fuldt mig en dag, men det er så på arbejde. Og i privaten, der sker jo ikke noget. Jeg sætter mig ned og redigerer, laver noget mad til mit barn. Vi snakker lidt frem og tilbage. Og tit og ofte ønsker hun ikke at have det med på kamera, fordi hun gerne vil have noget privatliv af en eller anden art. Jeg forstår hende ikke. Fordi det er faktisk der, hvor hun er allermest sjov. Det er faktisk der, hvor hun fyrer rigtig mange mærkelige ord og jokes af. Det generelt. Og når kameraet bliver tændt, så kan jeg ikke rigtig finde ud af, om hun lige skruer en tand eller en bis på. Eller et eller andet. Men hun er stort set den samme lige. Hun er bare mærkelig. Vi er mærkelige. Det er nok bare det, jeg siger. Jeg har ikke så meget at sige igen. Min hund, den står der. Min datter, hun er kommet hjem, og hun... Jeg ved ikke engang, hvordan hun har det. Det har hun ikke engang fortalt, men hun har fundet noget at spise i hvert fald. Det har hun fortalt. Så jeg har heller ikke fundet noget at spise, så jeg har ikke rigtig haft nogen grund til at varme noget mad. Men jeg vil have lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det er jo den danske brumbasse. Jeg skulle have lukket den ud på vejen, for der kom ikke mere, der skete ikke mere. Jeg beklager meget, at du sidder og venter på den stund her. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold dem flyvende, og vi ses i morgen. Zzzz!